virkelig såret og skuffet over, at han bliver såret og skuffet, og så ender vi sådan set med at komme helt vildt op og skændes, og jeg ender med at sove alene i soveværelset, og han ligger så og sover på sofaen, fordi at der er så dårlig stemning mellem os, at vi slet ikke kan holde ud at være i det samme rum. Det første, jeg gør som kirurg, er så, at jeg føler